Flash. Det var den der. Stop dig, man. Hvad laver vi? Ingenting. Det er nemlig Det rigtig er han ikke længere. Er det så 18 år? Hvad nu der igen? Jeg har ikke nogen anelse om det. Prøv at se, er det ikke spændende? Hvad siger du? Hvad er det? Der er mange tal. Hvad laver vi? Det er tal. Det er vildt. Pisse sej, mand. Det viser reaktioner over lang tid, ikke? Det kan også stiger lige så stille. Det er der, fordi så er det under. Så er det meget lavere grad, og så stiger reaktionen lige så stille og roligt. Ja, nemlig Det kan man se, hvis man har en diameter på 40 mm i bevægning, så er det reaktionen, det der. Det er vildt. Og så er det aldersgrupper. Prøv at se, der er det, hvis man er meget ung, ikke? Så stiger den ikke så, og så kommer man sådan i puberteten, altså man får meget stiv pik. Og her, ikke? Og der er det helt vildt, der er man 20 år, ikke? Så siger det bare, buh! Og så, ja, man har altid stiv pik. Man ligger altid heroppe. Men så, nogle gange, det der, det så man, når man er gammel. Det er det, vi laver i dag. Det var så Dr. Ulrik. Flot. Ses i næste uge, børn.